Jeg skal nu strikke mit bagstykke, og det gør jeg ved, at jeg bare lige drejer mit arbejde, og så tager jeg min pen og skal i gang med at strikke vrangmasker, fordi vi er altså på vrangsiden her. Og alle mine masker til mit forstykke lader jeg bare ligge til hvile på pinden imens. Så en vrangmaske strikker jeg ved, at jeg tager pinden under garnet, igennem masken, slår om og henter garnet tilbage, og så skal jeg have den igennem masken. Og sådan fortsætter jeg bare, så jeg har pinden under garnet, ind i masken, slår om, henter garnet, tager det med tilbage, og så skal jeg have det ind igennem hullet her og trække af. Og sådan fortsætter jeg pinden ud. Nu nærmer jeg mig ærmegabet fra vrangsiden af, hvor jeg så skal vende mit arbejde for at kunne fortsætte med at strikke på bagstykket. Så nu har jeg lige strikket den sidste vrangmaske og har ærmegabet til at ligge her. Og så vender jeg som sagt mit arbejde, hvor jeg nu har det fra retsiden af. Og på retsiden skal jeg strikke retmasker, og på vrangsiden skal jeg strikke vrangmasker for at kunne lave glat strik, når man strikker frem og tilbage. Så nu strikker jeg alle maskerne her ret, hvor jeg så på næste pind vil strikke dem vrang. Og sådan fortsætter jeg, indtil jeg har den længde, jeg skal bruge. Når jeg skal lukke masker af på mit bagstykke, så gør jeg det på samme måde, som jeg gjorde, da jeg lukkede masker af mit ærmegab. Jeg starter med at strikke 2 retmasker, hvor jeg så tager venstre pind ind i den første maske og trækker hen over den anden. Så strikker jeg en retmaske igen, tager venstre pind ind i den bagerste maske og trækker henover. Og sådan fortsætter jeg bare indtil jeg har gjort det hen over alle masker. Den sidste maske lukker jeg af ved, at jeg strikker den ret, og så trækker jeg den bagerste maske henover, og så bryder jeg mit garn, der gerne må være et godt stykke, så jeg kan bruge det til at hæfte med. Og så trækker jeg det ind igennem min løkke. Så jeg tager altså min garnende ind i løkken og strammer til. Jeg skal nu strikke mit forstykke, og det vil jeg strikke på samme måde, som jeg strikkede bagstykket, ved at strikke frem og tilbage i glat strik. Så jeg strikker altså retmasker på retsiden og vrangmasker på vrangsiden. Og her har vi jo haft maskerne liggende til hvile på rundpinden, så det jeg gør nu er, at jeg lige lægger garn til, og så skal jeg bare i gang med at strikke retmasker. Så det er en god idé lige ved de første par masker at holde lidt ekstra ved i garnet, da det er blevet lagt til, og ellers godt kan blive lidt løst. Så jeg får bare strikket retmasker hele vejen. Nu nærmer jeg mig den sidste retmaske på pinden, hvor jeg så skal vende, så jeg har vrangsiden vendende ud mod mig, og så skal jeg i gang med at strikke vrangmasker. Så jeg vender bare lige mit arbejde, og så får jeg bare strikket vrangmasker. Og jeg bliver ved med at strikke frem og tilbage i glat strik i de antal centimeter, der står angivet i opskriften. Jeg skal nu lukke masker af til min halskant, og det gør jeg ved, at jeg lige først har strikket de antal retmasker, jeg skulle til min ene strop, og nu skal jeg lukke masker af på samme måde, som jeg har gjort tidligere. Det gør jeg ved, at jeg strikker 2 retmasker, hvor jeg så med venstre pind går ind i masken og trækker den hen over den anden. Så strikker jeg en mere, går ind i masken, trækker den hen over den anden. Og sådan fortsætter jeg bare, indtil jeg har lukket det antal masker af, jeg skulle,
og så strikker jeg ret pinden ud, så jeg kan gå i gang med min første strop. Jeg har nu fået inddelt mine masker til mine 2 stroppe, og måden jeg strikker stroppene på er ved at strikke frem og tilbage i glatstrik. Og den første strop jeg starter med er den, hvor garnet er. Så jeg vender lige mit arbejde, og så strikker jeg en pind vrang, da det er fra vrangsiden. Og når jeg har gjort det, så skal jeg i gang med at lave indtagninger. Så nu strikker jeg lige den første pind vrang frem til halsåbningen. Jeg skal nu i gang med at forme min halsåbning, og det gør jeg ved, at jeg laver indtagninger på retsiden i de antal omgange, der står angivet i min opskrift. Og måden jeg laver indtagninger på, er ved at strikke 2 masker ret sammen. Så i stedet for, at jeg bare går ind i en maske, så går jeg altså ind i 2 masker. Så. Og så strikker jeg bare pinden ret ud. Og når jeg kommer om på vrangsiden, så strikker jeg den vrang. Og sådan fortsætter jeg, indtil jeg har lavet de antal indtagninger, jeg skulle. Og derefter, der strikker jeg bare frem og tilbage i glatstrik, indtil min strop har det mål, der står angivet i opskriften. Og det er altså samme fremgangsmåde henne på den anden strop. Den eneste forskel er bare, at jeg ved den her strop starter med at lave en indtagning på retsiden, men jeg ved den her starter med at strikke ret herhenfra og skal altså lave indtagning til sidst. Jeg har nu strikket de antal centimeter, jeg skulle på min strop, og nu skal jeg lukke masker af, og det gør jeg ved, at jeg strikker 2 retmasker, og så går jeg ind med venstre pind og trækker den hen over den anden maske. Strikker en ret og trækker den anden maske henover. Og sådan fortsætter jeg bare hen over alle masker. Så, og ved sidste maske bryder jeg garnet. Som jeg så skal have ind i masken i den her lykke. Så det trækker jeg bare igennem, og så strammer jeg til. Så har jeg fået lukket masker af. Jeg skal nu sy stroppen fast, og jeg har vendt min bluse med vrangsiden ud af, og jeg har trådt en nål. Så nu lægger jeg min strop op, så den flugter med bagstykket. Og så går jeg lige med nålen ind i stroppens første mask og om i den første kantmaske, der er på bagstykket. Og det skal være de yderste masker, man går igennem. Så strammer jeg lige lidt til, og så går jeg ind i stroppens næste maske og om bagstykket. Og strammer igennem, så jeg altså syr dem sammen. Sådan fortsætter jeg bare indtil at jeg har syet igennem alle masker på stroppen. Så har jeg fået syet igennem alle, og nu der går jeg så ned i den række, der er lige under, så den næst yderste maskerække, hvor jeg lige stikker min nål ned, trækker igennem, og så syr jeg altså bare lige frem og tilbage, så jeg har syet igennem
stroppen og bagstykket af 2 omgange. Stykker altså bare frem og tilbage. Så